Hej, det er Sofia Manning her, og i dag vil jeg gerne tale med dig om, når livet kan udfordre os. Når det kan blive svært, og det kan det jo på alle mulige måder, såvel personligt som professionelt. Og det der er med, når livet bliver svært, det er, at den her følelse af tomhed, som vi kan stå i, som du måske kan genkende, det kan være en tomhed i forhold til, at parforholdet ikke helt føles, som du havde forestillet dig, eller arbejdet ikke helt er, som du godt kunne tænke dig, eller dit forhold til dig selv ikke er, som du ønsker det. Og de her mellemrum, som det kan være, de har faktisk en vigtig besked til os, også til dig. Altså det her, at når livet sker uden for det, vi foretrækker, altså hvis det her det er en parentes, og alt det, vi foretrækker, sker i parentesen, når så sker ting enten i vores kontrol eller uden for vores kontrol, uden for den her parentes, så kan det godt føles tomt, overvældende, forvirrende og frustrerende, måske endda ensomt. Og hvad så? Jamen faktisk så er det en del af din kreative livsproces at lytte til de her tomrum, at lytte til de her mellemrum, at lytte til det, der sker. Fordi at lytte til det, som sker, selvom det er noget, du ikke foretrækker, selvom det er noget, du ikke ønsker, der skete, og som du endda har modstand på, det kan faktisk resultere i, at noget andet åbner op. Altså at turde lytte til, når livet viser sider, vi ikke ønskede, det er vigtigt. Så den proces, du står i, når det er svært, og når du kæmper, og når du føler dig i modgang, det er vigtigt, og det er af stor betydning. Det er vigtigt, fordi hvis vi ikke lytter, hvis vi bare springer over, hvor gæret er lavest, og går videre til vores normale liv, og måske tyr til saboterende mønstre, såsom at fornægte os selv en drøm, være i et dysfunktionelt forhold, spise lidt af alt det, vi egentlig ikke har lyst til at spise, gøre ting, som er usævnende og selvsaboterende, så snyder vi faktisk os selv for den her enorme betydning, som en livskrise eller livsudfordring har. Og når du lytter, og det gør du i at spørge, jamen hvad er det, du vil? Altså du taler simpelthen til din krise som et andet menneske, og spørger den, hvad vil du mig? At du prøver at vise mig, hvad har du til mig? Har du et tip? Har du et råd? Og hvad har du brug for? Altså ikke dig, men krisen. Hvad har den brug for fra dig? Lidt ligesom var det et barn, du tog dig af. Du vil heller ikke bare sige til et barn, der har slået sig, nå, pyt med det, kom ind og spise noget chokolade. Altså det kan måske være senere, men i starten vil du jo bare møde det barns behov, hvad der har brug for lige det øjeblik. Og det er ofte kærlighed, og det er det også i dit tilfælde.